Spørgsmål, vi meget gerne vil stille dig. Ja, det skal I være velkommen til. Yes. Det første spørgsmål. Smelter indlandsisen hurtigere nu end tidligere? Ja. Og det er jo et forholdsvis komplekst spørgsmål at svare på, fordi at lige nu, der måler vi jo indlandsisen meget mere, end vi har gjort før i tiden. Ja. Så derfor så kan man så sige, at det er et svært spørgsmål at svare på grund af, at vi ikke har adgang til fortidens indlandsis. Så derfor så bliver vi nødt til at bruge nogle andre metoder til at lave målinger på. Og det er sådan nogle metoder, vi kalder for proxy-metoder. Ja. Så sådan nogle afledte metoder. Og de er bare ikke lige sikre, som det vi gør nu. Så der kræver det jo en god viden om hvordan klimasystemet er indrettet. Men når det er sagt, så oplever vi, at indlandsisen smelter hurtigere nu, end den gjorde tidligere. Er der en forbindelse mellem klimaforandringer, de klimaforandringer, vi oplever nu, og de naturlige klimaforandringer, der skete under istiderne? Og der kan man jo sige, at de klimaforandringer, der er under istiden, det er jo de naturlige. Og de naturlige klimaforandringer er forårsaget af primært solens opvarmning. Og så hvordan at jorden ligesom hvordan den bevæger sig ude i universet i forhold til solen. Og den jordens bevægelse, den ændrer sig i forhold til solen. Og det er det, der skaber de naturlige klimaforandringer. Men der er ligesom tre, der er de primære, og det er formen på jordens ellipsebane, hvordan at jorden hælder i forhold til solen, og hvor jordens akse peger ud i universet. Fordi det er de tre ting, der ligesom ændrer sig. Så det man kalder ekscentricitet, tilt og præcision. Og det er jo noget, som vi kan læse op på, hvad det betyder. Men det er ligesom det, man siger, det er det, der gør, at vi har vores naturlige klimaforandringer, sådan som det er lige nu. Okay. Og så kan man så sige, at så i forhold til de klimaforandringer, vi oplever nu, så er der jo kommet en ekstra faktor, og det er jo så også mennesker. Og vi mennesker, vi udleder jo CO2 og andre klimagasser, eller fossile gasser. Og der er vi mennesker, vi er den primære bidragyder til de ændringer i drivhuseffekten, vi ser lige nu. Ja, det er lige meget, altså sådan, på et eller andet tidspunkt, så kommer der bare en istid igen. Helt naturligt. Altså man kan sige, at hvis vi mennesker ikke har været her, ja, og vi ikke har udledt de fossile gasser, som er med til at ændre drivhuseffekten, så vil vi jo være på vej ned i en istid. Det er det, som at, hvad kan man sige, de astronomiske parametre siger os i den teori, vi har omkring klimasystemet. Så vil vi være på vej ned i en istid lige nu. Vi vil ikke være der endnu, men vi vil være godt på vej derned af. Og det tager jo sådan cirka 1000 år eller sådan noget, før at man kan sige, at nu er vi på vej ned i en istid. Men det har vi mennesker ligesom sat en stopper for, sådan så at nu bliver vi i den her mellemistid, vi er i nu. Der kan man sige, at hvis nu man fjernede indlandsisen fuldstændig, så vil der ikke, altså man kan sige, vejret ser indlandsisen som en kæmpe klump, der tårner sig op i atmosfæren. Og vejret rammer jo så den der kæmpe klump is.
Og det gør så, at der bliver sat nogle bevægelser gang i atmosfæren. Og de bevægelser forårsager meget lavtrykspræget vejr ved Island for eksempel. Så hvis nu vi ikke havde den der kæmpe klump is, så ville der ikke være lige så meget lavtryk ved Island for eksempel. Og hvad vil det betyde for Island? Hvad siger du? Hvad vil det betyde for Island, hvis der ikke var det? Jamen det vil betyde, at hvad kan man sige, at en af grundene til, at man kan have is på Island, for eksempel, det er, at det er så dårligt vejr, det hele tiden sne, og det hele tiden regner, og alt muligt, det er bare dårligt vejr hele tiden, ikke? Hvis nu vi ikke havde det, så ville det være en anden type vejr, der ville være der. Og så fordi at Island ligger forholdsvist langt mod syd, så vil vi jo have mere smeltning af det is, der var der. Det kan man sige, det er jo bare én konsekvens af det. Der vil også være mange andre konsekvenser, fordi at alt det vand, der kommer fra indlandssiden, det rører ud i verdenshavene. Og det kan være med til at ændre på havstrømme og alt sådan noget. Og hvis man begynder at ændre på havstrømme, så kan det være, at man ikke får lige så meget hvad kan man sige, varmt havvand op til vores breddegrader. Så det kan være med til at gøre klimaet lidt koldere. Ja. Men det er et samspil, fordi alle de her effekter, det er, at når en ting sker, så bidrager det til en ændring i en anden del af klimasystemet, som så gør noget tredje, som så gør noget fjerde. Så det er mega komplekst. Og vi har jo ikke observeret de her ting direkte, så det er ret svært at forudsige, hvordan tingene vil udfolde sig. På grund af den der kompleksitet, der er imellem samspillet mellem atmosfære, ocean og is. Så det er jo ligesom, hvad kan man sige, det er svaret på den anden del af spørgsmålet, klimaet globalt, ikke? Jo. Hvordan indlandsisen vil påvirke det. Ja, som jeg sagde til indledningsvis, så er det jo, at der sidder, jeg ved ikke, hvor mange klimaforskere, der sidder og arbejder med de her processer. De sidder med hver deres del af puslespillet, som er det globale klimasystem. Og indlandsisen er en lille del af hele det her store klimasystem. Så hvordan og hvorledes er indlandsisen, når man påvirker den, det vil sige, at den smelter lidt mere eller noget andet, så påvirker det andre dele af klimasystemet. Men prøv at forestille dig, at du har et puslespil, som du ikke har lavet nu, og du så begynder at ændre på billedet af det puslespil, du skal til at lægge, så ved man jo ikke rigtigt, hvordan det har indflydelse på de andre steder. Så det er et utroligt komplekst spørgsmål, ja, som I har stillet, som jeg ikke kan svare super konkret på. Ja. Jeg vil godt kunne svare lidt mere konkret på det, men det kræver flere timer, hvis jeg skulle gøre det. Så på den måde så er det et super godt spørgsmål, super relevant, men det er også ufattelig svært at svare konkret på. Simpelthen fordi, at vi ikke ved det 100%. Så det er frontforskning, vi spørger om. Ja, okay. Det vil man jo sige, at hvis indlandsisen smelter, så vil verdenshaven stige cirka med 7 meter. Det vil jo så sige, at de lavt liggende områder af verden vil være de mest sårbare. Så det er ganske lige til at svare på. Ja, altså man kan jo sige, at det nemmeste vil jo være, at man begynder at bremse, hvad kan man sige, det der forårsager, at indlandsisen smelter. Og det er jo den temperaturstigning, som vi mennesker forårsager ved at udlede drivhusgasser. Det kan man sige, det leder lidt ned til spørgsmål 7, faktisk.
Så det er jo en af de primære ting, som man kan gøre, og det vil være den mest effektive. Og vi prøver jo på, hvad kan man sige, bedst muligt at finde på nogle løsninger, der ligesom kan forsinke konsekvenserne af vores udledning. Og det kan man jo sige, det er at plante flere træer, eller prøve at se, om vi kan hive CO2 ud af atmosfæren og lagre det ned i undergrunden, og alle sådan nogle løsninger. Men den bedste løsning vil jo være at stoppe med at udlede drivhusgasser. Ja, og det er jo, og der kan man jo sige, med 6, 7 og 8, ja, de er det samme. De er jo meget afledt af hinanden. Jeg var lidt inde på det her med at lagre CO2 i undergrunden. Det er jo en måde, at man kan, det er jo sådan en teknologisk løsning, som man kan begynde at bruge på stor skala. Men det kræver nogle investeringer samfundsmæssigt for at kunne gøre det. En anden ting, det er jo ved at prøve at kun bruge, hvad kan man sige, grønne løsninger inden for energisektoren. Så det vil sige, at man kan bruge geotermi, man kan bruge vindmøller, solenergi og alle de der ting der. Det er jo teknologiske løsninger, som vi allerede har, som man kan bruge i stedet for at brænde olie og kul og gas af. En anden ting, det er jo også, at den er sådan lidt mere kontroversiel. Det er jo atomkraft er jo også en løsning, at man kan tage med ind i debatten omkring det her med at mindske vores udledning af drivhusgasser. Men det har så nogle andre konsekvenser, hvis man har det med ind i ligningen.